Folk med øgenavn hernede, det er folk, der er respekteret. Ja. Og det er ikke mobning, det er kærlighed. Det er ren kærlighed. Og som alle ved, hører der som regel en god historie til et hvert øgenavn. Han har fået det der Udini, fordi han er god til at forsvinde. Dengang det var sådan legalt at drikke øl i havnen. Men når man så fik nogle bajer her i havnen, så havde jeg lidt svært ved at komme ud og passe mit arbejde. Og derfra har jeg fået navnet Houdini. Kendt øgenavn, det er skridet. Og det kommer så af, at når vi har været ude på de lange, mørke nattetimer på overarbejde, og man sidder der og hænger lidt med hovedet der, så ligner han det der Edvard Munch-billede, der hedder skridet. Mit øgenavn, det kom allerede i 91, og det kom i den der julekalender, kan I huske den med de der Hanshi, med det grimmeste tøj og de grimmeste tænder. Ja. Altså, der, som regel, så øgenavn, det kommer jo ud af noget. Virkelig. Ja. Ikke tøf? Jo, jo. Mit øgenavn blev så tøf. Det var fordi nogle af mine kollegaer, de mente, når jeg kørte rundt ud i skræveren derude, så tøffede jeg for meget rundt, uden nogen container med. Tøf, når han kom, så skulle man ikke holde i vejen. Man skulle ikke have containeren forkert eller noget, fordi så var tøf der. Ligesom det der gamle skib, der kom hele tiden. Hvad vej skal dørene? Tøf, og så videre, du ved, ikke? Og så op for helvede, så var man ved at sætte containeren forkert. Ja. Det at have et øgenavn i Københavns Havn, det er, så er man respekteret. Så har man været her i mange år.